Velkommen til en lille workshop omkring ledelse for alle, der enten godt kunne tænke sig at prøve ledelse, kunne tænke sig at få lidt mere ud af en hverdag som leder for venner eller familie, eller som decideret arbejder med ledelse. Mega fedt! Nu er jeg jo i gang med at snakke, og jeg kender langt de største delen af jer, har jeg i hvert fald set en enkelt gang eller to, men der er også nogen, der ikke ved, hvem jeg er. Så en lille hurtig let indflyvning, det er, at jeg hedder Alexander. Jeg er i dag 29 år gammel, er oprindeligt fra Odense, eller en by lige ude foran. Og ellers så har jeg rykket rigtig meget rundt. Og det har jeg gjort, fordi at jeg i en alder af 20 år kom ind og arbejdede med ledelse. Og en alder af 22-23 synes jeg har gjort det ret meget her i Odense til en ret, hvad skal man kalde det, tilfredsstillende måde for mig selv. Men jeg tænkte, det kunne godt være, at det her det er noget, jeg kunne sprede ud og finde ud af, at det er også noget, der virker i andre byer, andre slags virksomheder og måske endda andre lande. Så det gjorde jeg. Jeg sagde til min chef, jeg vil rigtig gerne til København, jeg vil rigtig gerne til England, jeg vil rigtig gerne dit og dat. Og han sagde, der er plads i Herning. Og jeg havde jo sagt A, så siger jeg også B, skal jeg fandme til Herning. Så jeg flyttede dertil, velvillig og klar på nye udfordringer, for at finde ud af, jamen min måde at lede på, er det også noget, der egentlig fungerer andre steder, eller er det en Odense ting, er det sådan en niche ting. Jeg flytter afsted, får lov at arbejde med nogle søde mennesker i 3-4 måneder, så lukker det lort ned. Det var ikke noget, som det her firma gad at arbejde med alligevel. De smækker mig til Aarhus, hvor jeg så får lov forfra en gang til at arbejde med ledelse. Skabe et team fra bunden af, tage et team, der fandtes i forvejen, skære fra, adde til, alle de her ting. Og efter at have været der i et halvt års tid, så gik det projekt heller ikke, som det skulle gøre. Og så tænkte jeg, okay, nu har jeg prøvet Odense, Herning, Aarhus. Det kalder jeg bare Danmark. Det fungerer over det hele. Nu tager vi til et andet land. Så jeg tog med Shaping New Tomorrow til Tyskland, hvor jeg arbejdede i Frankfurt med en butik som store manager, og prøvede at arbejde med, hvad jeg troede skulle være tyskere, for at finde ud af, jamen den her måde at lede på, den her måde at drive forretning på, fungerer det hernede også. Det viser så, at jeg skulle arbejde med sydafrikanere og tyrkere, folk fra Finland, folk fra Ghana, fordi Frankfurt er hovedstaden for økonomi, og teknisk set også centralt i Europa. Europas største lufthavn, rigtig mange turister, der var ikke en eneste tysker, der arbejdede i butikken. Det jeg så fandt ud af, det var jo, at i stedet for at jeg så skal tage til et andet land, og så skal tage til et andet land, for at finde ud af, om det her det virker, så kunne jeg få lov at prøve alle kulturerne på en gang dernede. Jeg fandt også ud af, at det er ikke alle, der krammer hinanden. Hvis man er fra Pakistan, kan man ikke lide det. Jeg fandt ud af, at hvis man giver en thumbs up, så er dem nede fra Asien synes, det betyder noget andet, end hvad vi gør her i Danmark. Og sådan nogle sjove ting har jeg egentlig lært ret hurtigt, kontra hvad jeg egentlig skulle have haft gjort. Så det er en lille smule om mig. Og så ved jeg godt, at vi sidder her alle sammen og er en lille smule generte, og jeg kender ikke ham eller hende ved siden af, og nu står han deroppe og snakker og prædiker, det vil jeg ikke kunne gøre. Men det skal lige lægge bort fra os, den her måde at tænke på. Fordi vi skal lige have åbnet op for en growth mindset, som egentlig er det modsatte af, hvad vi render rundt med, som især danskere til hverdag. Jeg kan jo ikke til at læse det op, I kan selv lige få lov at læse, hvad de to forskelle det er. Og så de der får dårligt til det, så kan jeg lige recap. Det handler om at prøve noget nyt. Det handler om at kaste ud i noget, det handler om at se mulighederne, frem for, jamen vi har gjort det her altid, derfor gør vi det igen. Og det er nemt at sige, men det er lidt sværere at gøre det efterfølgende. Så vi skal altså walk the talk. Vi skal ikke bare sidde og sige nogle ting. Vi starter med del 1, og jeg har kaldt den flyinstruktor. Hvad får man at vide, når man er oppe at flyve? Tag masken på for dig selv først, før du hjælper ham eller hende ved siden af dig. Og så sidder vi mange mennesker, som er godhjertede og har meget empati, så er danskere, og tænker, jamen jeg vil rigtig gerne gøre alt for min kæreste, gøre alt for min bror, min mor, min søster, hvem end det nu er, min bedste veninde. Og det er pissefint. Det er også det, man laver de her bånd på. Men det kan man bare ikke, hvis ikke man er noget selv. Så den første del her, den handler altså om, hvordan vi er noget for os selv som personer, før vi kan være det for de andre. Og vi bruger noget, der hedder The Way Forward-analysen. Jeg kalder den lidt en create your character, fordi det er lidt nemmere at huske. Og det er det, vi skal nu. Det første skridt, det er, at vi skal drømme stort. Så nu skal I tænke, hvem vil du gerne være, lad os sige, 2 år frem, 5 år frem. Er det hobbyer, er det jobbet du har, er det hvordan du ser ud, er det dem du omgås med. Alt, der kan lade sig gøre for et menneske, er on the table. Det er det første skridt ved den her workshop, vi lige kører. For inspiration kan jeg sige, at når jeg sidder og laver den her for mig selv, hvilket jeg gør konsekvent et par gange om måneden, så læner jeg mig meget op af, hvordan Harvey Specter fra verdens bedste tv-show, der hedder Suits, har sit liv. Fordi han har mange af de ting i hans liv, angiveligt ifølge tv-showet, som jeg gerne vil have. Selvtillid, karriere,
Penge, ja tak. Kvindelig opmærksomhed. Der var mange ting, som jeg godt kunne tænke mig. Så hvad gør han egentlig, som jeg måske kan infiltrere i mit liv? Hvis man gerne vil bo i Florida, så skriver man det ned. Og der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Man må også godt have et rækkehus i Kerteminde. Så længe det er ens personlige mål, så er det fedt. Når man har skrevet ned alle de ting, man gerne vil have, alle de mål, man har, om det er karriere, penge, mænd, kvinder, hvad det nu er, så skriv de hobby ned, som man gerne vil have. Min kunne være, jeg kunne godt tænke mig at bokse, eller taekwondo, eller et eller andet, der er ret sejt, fordi det er jeg ikke i forvejen. Det kan være, at man er rigtig god til skak, eller bare gerne vil blive det. Madlavning, børnepasning, hvad ved jeg. Nogle hobbyer og nogle rutiner. Stå tidligt op om morgenen. Lad være med at stå tidligt op om morgenen. Når I har udfyldt det her, så sætter I en streg under det, I lige har gjort. Fordi step 3, det er lidt at tjekke ind i den tilstand, vi er i nu. Så hvad er vi lige nu? Jeg vil gerne bo i Florida. Lige nu bor jeg i Odense. Tjek. Den er tjekket ind. Jeg vil gerne omgås med andre ledere. Jeg vil gerne omgås med folk, der kører i Porsche. Jeg vil gerne omgås med folk, der er i god form. Hvem er jeg egentlig i en omgangskreds af lige nu? Er det Kenneth, der går på McDonald's hver weekend? Fordi så er der drang vej over til at være i god form. Forstår I, hvad jeg mener med den? Men tjek ind, hvor I er nu. Step 4 for den her. Så jeg der stadig skriver videre. Step 4, det er at finde en eller anden form for bevægelse. Fra at gå fra, hvor vi er nu, som er det, vi lige har skrevet, hen til det, vi har skrevet i nummer 1 og nummer 2. Er der noget, vi kan tage fra ham eller hende, vi har beskrevet i nummer 1 og nummer 2, og implementere i vores hverdag lige nu? Hvis jeg gerne har et mål om at løbe et maraton, hvad kan jeg gøre i dag, for at komme lidt tættere på at være ham, der kan det? Jeg kan ikke løbe et maraton i dag. Jeg kan google billige kondisko. Nogle gange skal vi så langt ned i gåseøjne i næste skridt, for at kunne tage næste skridt. Det kunne også være at spørge kammeraterne om en god rute at gå på, så man kan se en 2 km, en 5 km, hvad det måtte være. Hvad kan vi gøre i dag, som får os lidt tættere på ham eller hende, vi snakkede om før? Fedt. Step 5, sidste step for den her, det skal I ikke gøre i dag. Til gengæld skal vi gøre det igen om en måned. Og nej, vi behøver ikke samle til igen. I er hjertelig velkommen til at gøre det. Men tjek ind om en måned fra i dag. Det her, I godt må tage jeres telefon, smide en note ind i jeres kalender. Og så sige, jamen er jeg kommet på en måned tættere på nummer 1 og 2, fra hvor jeg er i dag? Det kan også være, at I skal finde en, der holder jer op på det. De fleste af jer her kender en i forvejen, der sidder her. Så kan man lige sige, hey Kenneth, vil du ikke lige skrive i din kalender, at du skal spørge mig, om jeg har fået købt kondisko? Hvis I ikke kender nogen, kan det være, at I sidder ved siden af nogen, som er flinke, udadvendte, gerne vil holde jer op på det. Men det er i hvert fald den her. Er der nogen, der kan svare mig på, hvorfor vi gør den øvelse her? Det er fordi, at der findes de 5 P'er, og det er mega fedt, at jeg hedder P, så jeg kan sige, det er meget fundet på dem. Jeg har nok ikke helt. Men de 5 P'er er Prior Planning Prevents Poor Performance. Og det er det, jeg lever blandt. Altså det er det, jeg har i min hverdag, det er det, jeg har i min ledelsesstil. Hvis der er et eller andet, der går galt, så kan jeg kun kigge tilbage, jamen hvorfor har jeg ikke planlagt mig ud af, hvad der skete her? Og måske planlagt scenarie B og C, hvis plan A ikke gik. Og det er fordi, at der er lavet metastudier, og til jer, der ikke ved, hvad det er, jeg anede ikke, hvad det var, før jeg kom i gang med at lave det her. Et metastudie er egentlig bare en samlet mængde studier, der har samme emne. Det kan være bredt, det kan være smalt. Og der er lavet metastudier, der specificerer, at hvis du kan, der snakker om, hvis du kan specificere, som du er inde på, Rasmus, hvad dine mål det er, så konkret som muligt, så er der så, mere likely til at kunne opnå dem. Så hvis du kan sætte dig ned og sige, jamen jeg vil gerne løbe et maraton næste år, så skal du også kunne sætte dig ned og sige, jeg vil gerne i morgen kl. 14 google, hvor køber jeg kondisko. For hvis du finder ud af, hvad du vil og hvornår du vil det, så er vi tættere på. Et andet studie viser også, at hvis du siger det til en anden, hvis du har noget overvågning på det her, du gerne vil, så er der altså 40% mere sandsynligt for at opnå det. Og det er jo der, hvor det går galt nogle gange, fordi det er ret pinligt at stå og sige, jeg vil gerne det her. Og når så at Jonas kommer og spørger mig, hey, fik du ikke gjort det der? Nej, for der var mere kage. Så hvis vi siger det højt, så har jeg lige pludselig andre end mig selv at skulle forholde sig til. Nu skal jeg også over for Jonas huske, at jeg har lovet at gøre det her. Det handler ikke om, at vi skal være motiveret hele tiden, og at vi skal handle på dit og dat. Det handler altså om, at vi skal nogle gange fjerne momenterne og elementerne,
der står i vejen for os. For vi kan godt være motiveret i dag til at skulle træne helt vildt, men når klokken bliver 21, og vi ikke har gjort det endnu, så kommer vi sgu nok ikke afsted. Udover at vi skal forberede os, så skal vi også snakke lidt om, hvordan vi måske kan gøre en lille smule andet end decideret forberedelsen. Fordi hvor mange her har lyst til at sidde og læse en bog, når de har hovedpine? Ikke mig. Men kan man gøre noget for at undgå at have hovedpine? Jeg ved godt, det sker en gang imellem, og det sker. Men kunne nogen gå en tur? Kunne man drikke mere vand, frem for mine monster, der står derovre? Der er flere forskellige undersøgelser, der viser, hvor lidt der skal til, for at have en markant ændring i, hvor godt man egentlig har det. Så nogle gange skal vi tænke lidt over, hvad gør vi i dag, for at finde ud af, hvordan vi er den bedste for os selv. Vi har været igennem del 1, nu er vi på del 2, flyveturen. Vi har slået for, at vi selv nu er noget for os. Så nu snakker vi om, hvordan vi kan være noget for andre. Det vi gør, det er nogle gange, så bliver det mandag, og så bliver det tirsdag, og så lige pludselig fredag, hvor man tænker, okay, hvor bliver de andre dage ugenlige af? Og jeg ved ikke med jer, men jeg føler, at vi er farligt tæt på juni, uden vi overhovedet rigtig er kommet i gang med året endnu. Det jeg prøver at sige, det er, at hverdagen, den tager over. Nogle gange så er vi en lille bitte smule fanget i den her trummerum, vi kalder arbejde og privatliv. Så nu skal vi lige reminde os selv, hvorfor er det, vi gider at være ledere? Hvorfor er det, vi sidder her i dag? Om det er for venner og familie, eller om det er i arbejdsmiljø. Så lad os lige prøve at bruge 5 minutter på at skrive ned, hvorfor er det, at jeg vil være leder? Det kan være, at man selv har haft en god leder, der har inspireret en til at ville det samme. Det kan være, at man har haft en elendig leder, som har inspireret en til at ville det stik modsatte. Hvis man har haft en dårlig lærer i folkeskolen, vil man måske gerne have, at ens egne elever på sigt, eller hvad det måtte være, får en bedre oplevelse omkring det her, end man selv havde. Så der kan altså være mange forskellige årsager til det. Jeg kan afsløre til jer, der sidder og siger, at jeg gerne vil have pengene. Der kommer nogle pointer omkring, hvorfor det måske ikke er den bedste årsag lidt senere. Men det vigtigste omkring det her, det er altså, at vi husker det. Det er ikke lang tid siden, jeg har siddet med en ung fyr, som jeg coachede i ledelse, hvor at der gik 3 måneder af vores forløb, før han stoppede op og sagde, Alexander, jeg har været inde i en trummerum med klapper for øjnene, som de der skide vedløbsheste har. Jeg har glemt fuldstændig, hvorfor jeg overhovedet gider at være leder i den her butik. Jeg var begyndt at gå op i tal, og jeg var begyndt at gå op i, om man har stablet ting korrekt, og om det var gjort rent. Og ingen af de ting har noget som helst at gøre med ledelse. Han skulle minde sig selv om, hvorfor han har gjort det, og det var jo på grund af hende og ham, han havde under sig i sit team. Så det er altså vigtigt, at vi husker det her, for ellers så bliver det bare tal, som alle de der høje chefer og CEOs godt kan lide. Og der er ikke noget vejen med tal, hvis man bruger det som et værktøj, og ikke som et mål. Så hvad er ledelse? Jeg kom lidt med nogle guldkorn der. Men hvad er ledelse, og hvad er forskellen egentlig på at være chef og på at være leder? Chefen, han arbejder for tallene, han delegerer arbejdet, han taler først og dikterer, hvordan møder det skal gå og de her ting, og så forventer han alle de fordele, der nu følger med. Hvor lederen er det stik modsatte. Lederen arbejder for det personale, som arbejder for tallene. Lad os tage nattelivet der. Lederen er typen, der har beføjelse til at gå foran køen, fordi han er chefen, men som venter ude i køen med sit personale, som ikke kan gøre det. Det er en leder. Chefen han går bare ind, og så er han fuld, når de andre kommer ind, og der er ikke mere vodka i flasken. Og der er specifikt det der med at arbejde for sit personale, som arbejder for tallene, som vi prøver at dykke lidt ned i. Fordi Simon Sinek, nogen der ved, hvem han er, en af verdens førende eksperter inden for psykologi og ledelse. Han siger præcis det her. Du er ansvarlig over for folket, der så er ansvarlig over for tallene. Vi har vendt det på hovedet i dag. Vi går op i tal alt for meget. Og vi fejrer, når vi har lavet en god omsætning. Men vi har ikke en skid fejring at gøre, når vi har fået Kenneth til at være mere udadgående, end han var, inden han blev ansat. Men hvis vi får Kenneth til at være mere udadvendt, end han var, inden han blev ansat, så kan jeg love for, at Kenneth, han kommer til at gøre sig mere umage, når han går på arbejde fremover. Han kommer til at komme glad på arbejde. Han kommer til at snakke til sine venner og familie og kollegaer fra andre steder omkring, hvorfor er det lige præcis, han elsker det her arbejde så meget. Så vi skal vende rundt og arbejde indenfra, omkring menneskene og ud. Fordi hvis vi arbejder for vores mennesker, for vores personale, så sørger de for, at vores kunder og vores gæster, hvad end det er tøjbutikker, på barer, caféer, om det er i en HR-afdeling, eller hvad end det må være, at de skal nok gøre jobbet korrekt. Og hvis de gør jobbet korrekt,
Så kommer gæsterne igen. Så er der cashflow. Så tjener vi penge i virksomheden, som gør, at vi lever i næste uge. Og det er jo i og for sig hele målet ved at drive forretning. Det er, at den her forretning, den også er her i næste uge. Hvis målet er at lave penge, så kan jeg love jer for, at vedkommende, der står i spidsen for det, værende en venue manager, eller andre chefer rundt omkring, butiksmanager, eller hvad det er, de vil gøre alt, hvad de kan for at nå det her mål. Problemet er bare, de ved ikke helt, hvad de har gjort, hvis de når det. Det kan være, at jeg har fyret 3 mennesker, så vi kunne spare de her penge. Okay, det kan du ikke gøre næste måned igen for at nå målet mere. Så hvis vi i stedet tænker på menneskene, og vender den rundt, så kommer vi langt. En anden vi dykker ned i. Lederen taler til sidst. Det som det gør er 3 ting. 1. Teamet føler sig hørt. Hvis du går ind som chef og bare siger, hey, det her skal vi gøre på mandag, det her det er hvordan vi gør det. Så er der ikke en eneste på det her bord, der sidder og føler sig motiveret til, jamen det gør vi bare, fordi at det sagde Kenneth. Hvis du i stedet lader Kenneth, eller Sofie, eller Flemming, eller whatever de hedder rundt omkring, komme med deres inputs, så gør det nogle andre ting. Det gør for eksempel, at du får tid til at høre, og mulighed for at høre andre input. Det kan godt være, at din idé faktisk ikke er den bedste. Men du vil ikke have nogen idé, hvis du fyrer den af først. Det gør også, at folk føler, at det her det er en virksomhed, hvor jeg har mulighed for at komme på banen med nogle ting. Hvor mange arbejdspladser er der ikke derude, hvor at du kommer ind, du får en løncheck, så går du hjem. Kommer du ind, får en løncheck, så går du hjem. Og det var ikke noget at sige overhovedet. Ikke pissemotiverende. Så det gør sådan nogle ting, hvis vi snakker til sidst. Det sidste gør selvfølgelig også i underbevidstheden af, at ham eller hende, der snakker til sidst, det er ham eller hende, der bestemmer i sidste ende. Så selvom hele bordet sidder og fyrer den af, så sidder de sidst og tjekker, okay, jamen Tobias, hvad for noget af det gør vi så? De ved godt, at det er dig, der er chefen. Så du behøver ikke kæfte løs fra start af. Jeg fortæller en lille historie om en af mine første episoder med et personalemøde, jeg nogensinde holdte. Forestil jer Alexander, 21 år gammel. Nu er han bestyrer på Ejer Club i Odense, og han holder personalemøde. Og han glæder sig, for han kan godt lide at stå og snakke, som han gør i dag. Der sidder 30-40 ansatte, som ikke glæder sig lige så meget, fordi måden, der har været holdt personalemøde på, før han har været anderledes. Jeg kan godt lide, at det er lidt interaktivt, at vi snakker sammen, og det er ikke bare mig, der står og prædiker. Jeg glæder mig også rigtig meget til, at vi skal have pizza efterfølgende. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal have øl efter pizzaen. For det var sådan en jargon-ting, vi havde på den her klub. Vi skal ud og have en øl med vores kollegaer fra andre steder efter. Problemet var bare, at nu er jeg bestyrer. Nu er jeg chef. Det vil sige, hvis jeg forlader skuden efter et personalmøde, så ligner det lort. Og det gjorde det her. Der var pizzabakker, der var tomme glas, der var, jeg vil ikke sige opkast, for det var jo ikke helt endnu, men der var lort på gulvet, som jeg ikke ved, hvor kom fra. Og nogen skal jo gøre rent. Hvis jeg går ud som en af de første, så er det Kenneth, der møder ind i morgen, der har hovedpinen. Ikke en skidegod leder. Det vidste jeg godt. Så jeg siger til folk, hey, jeg rydder lige op, giv mig 10 minutter, så skal jeg nok møde jer nedenunder. Her klubben var på første sal, jeg skal nok møde nedenunder. Og så skal vi over have en øl. Der var enkelte, der blev og hjalp til, fordi de var gode ledere i forvejen. Og ellers så stod folk og ventede. Og jeg rydder op, og jeg skynder mig, og jeg glæder mig til, at vi skal ned og have øl, fordi det er også min fredagsbajer. Jeg vil fandme også gerne ud og have den der kolde der. Og jeg kommer ned ad trappen, og åbner døren og tænker, så gutterne, så skal vi afsted. Og der er hat og kyse, der er ventet. Der står ikke nogen, de er gået over at drikke øl. Og pointen er jo ikke nødvendigvis, at vi skal have ondt af mig, fordi jeg også gerne vil lov at være øl og være en af dem. Pointen er bare, at nogle gange, så er det altså også ledere, der står med lorten. Og der er ikke nogen pæn måde at pakke den ind på. Og der er ikke nogen at pege fingre på og sige, du må også godt tage noget lort. Fordi nogle gange, så skal vi bare tage lorten. Det er en del af at være leder. Hvis vi forventer, at de skal gøre mere end det, for det er jo ikke deres jobbeskrivelse at rydde op der. Hvis vi forventer, at de skal gøre det, så skal vi jo gøre mere for dem. Hvis jeg havde forventet, at alle 30-40 ansatte blev efterfølgende tog deres eget og gik ud, som man måske bliver opdraget til at have mor og far derhjemme, så skulle de jo se, at jeg vil gøre noget ekstra for dem først. Og det er det hele det her workshop-kursus, kald det hvad I vil, handler om. Det er at finde ud af, jamen, hvordan vender vi lige det hele på hovedet, så vi gør mere for dem, før vi forventer, at de gør alt muligt, der ikke står i deres jobbeskrivelse. Så nu ved vi, hvordan man er leder. Jeg vil mene, en af de vigtigste ting, det er som leder at finde ud af, hvem er den næste. Og der er rigtig mange, der sidder og er lidt bange for, jamen hvis der er en anden en, der kan gøre mit arbejde, så er jeg jo lidt ligegyldig. Så det vil jeg ikke. Jeg vil ikke gøre ham god nok til at kunne tage mit job. Og det er det stik modsat af, hvordan en leder tænker. Fordi hvis du kan afle ledere, hvis der kommer flere ledere af, at du er deres leder,
så kan du jo lige pludselig fodre en hel virksomhed med folk, der gør mere, end deres jobbeskyttelse egentlig er. Så sådan her finder vi ud af, hvem det er. Du skal ignorere ham, der larmer. Ham, der siger, jeg er pissedygtig til at servicere bordene. Jeg har også været her i 19 år, og jeg går kun i laksko. Ignorer ham. Han er pissedygtig til sit job. Det skal vi ikke tage for ham. Men det er ikke sikkert, at det er den rigtige leder. Dem, der sidder og tager rosen, hvor jeg kommer ind dagen efter, eller I kommer ind og siger, hold kæft, for jeg har pænt og rent. Ja, men jeg har også brugt 3 timer i går på at feje gulvet og lige gøre rent op på bordet. Det er nok ikke ham, vi skal have fat i, når vi skal finde ud af, hvem den næste leder er. Tværtimod skal vi måske holde lidt øje med den stille mus. Ham, når jeg kommer og siger, kæft, for jeg har pænt og rent, der siger, ja, jamen vi var også 3-4 stykker, der stod og gjorde os umage i går aftes. Om det passer eller ej. Ham eller hende, der bliver efter personalmødet og hjælper med at rydde op. Ham, der er glad for at dele ud af roser, og når noget går galt, siger de, ja, det skal jeg nok huske næste gang. Ikke noget med, Frederik gjorde det også. Det er potentielt de næste ledere. Er der nogle nørder? Nogen, der har set Spider-Man Homecoming? I den her film, der siger Spider-Man Peter Parker til Tony Stark, Iron Man, du må altså ikke tage det her suit, hans spiderdragt, fra mig, fordi uden det, så er jeg ingenting. Og så siger Tony Stark, jamen hvis du er ingenting uden dit suit, så skal du slet ikke have det. Og det er en anden metafor, jeg bruger omkring at være leder og lederskab generelt. Hvis du kun er leder, fordi du er noget, når du leder, jamen jeg må godt gå lidt før, jeg må godt springe køen over, I skal gøre, hvad jeg siger, for jeg har en titel, så skal du så ikke være leder. Man skal altså være alt det her, før man er i position. Det vil også betyde, at hvis I har ansatte, der har været her en måned, hvis I har ansatte, der kun er, afrydder, eller salgsmanden på gulvet, eller sælger, eller hvad det måtte være, kan det altså godt være en leder. Det er fuldstændig ligegyldigt, om vedkommende har været der i 4 måneder. Det kan sagtens være en leder. Og den måde, vi finder ud af det hele på som ledere, det er, at vi skal have en eller anden vision for, hvordan det ser ud. Vi skal have en eller anden vision for, hvordan det skal se ud. Og her er det vigtigt, når man er leder, fordi man står lidt i spids. Folk kigger lidt på en og tænker, Tobias, hvad er det, vi gør? Der er det vigtigt, at man holder hovedet koldt og siger, jamen det kan godt være, at vi møder ind på en dag, hvor det bliver rigtig travlt. Det er lønningsweekend, hvad ved jeg. Og nu er der 2, der ikke er kommet til deres vagt, fordi de så over, så de har tømmermænd, hvad end det måtte være. Det kan godt være, at den er lort. Vi kommer alle sammen til at løbe pisse meget stærkere nu, og vi mister noget omsætning, og gæsterne bliver sure, og whatever. Alt det kan faktuelt godt være korrekt. Men hvis vi ser det så slemt, bare på baggrund af, at 2 mennesker ikke dukker op, så er vi ikke lederen i gruppen. Vi skal se situationen, som den er, ikke værre end den er. Ja, der kommer 2 for sent, men vi får så god aften, og vi har stjernehold på i dag. Jeg skal nok snakke med gæsterne, når de kommer, snakke dem lidt ned og sige, ja, hey, vi er sgu egentlig underbemandet, men det skal da meget rart, det ikke regner. Hvis man kan være den cool-headed person i det her, så er du en god leder. Trin 2 er selvfølgelig at se det bedre, end det er. Men i mindst er der ikke 3, der kommer for sent. Gæsterne kommer alligevel. Der er ikke ild nogen steder. Og så det sidste trin, jamen det er da lige at finde ud af, jamen, hvordan bridger vi egentlig, hvordan det er til noget bedre. Hvordan kan vi bruge det her dårlige scenarie, der står opstået, og vende nogen på hovedet? Det er det, en leder skal kunne. Vi skal kontrollere fortællingen. Og det gør vi også på andre måder. Hver dag så render vi rundt og tænker, der er sket det her, og så vores hjerne, fordi vi har en neandertalerhjerne, for dengang vi rendte rundt og boede i huler og slog hinanden med køller. Det er den samme hjerne, vi har i dag, believe it or not. Det er derfor, vi har det lidt svært ved at gå hen til ham, den søde for barn, eller hende den søde, der står ude foran og siger, hej, jeg synes, du ser sød ud. Tør vi ikke, fordi vi er bange for, at så ser vi dumme ud, og hvis vi ser dumme ud, bliver vi stemt ud af flokken, og hvis vi rører ud af flokken, så bliver vi dræbt af en sabeltiger. Det er det, vores hjerne fortæller os. Tænker altid på det værste. Det kan være, at man bliver fyret. Det har jeg prøvet før. Det er ikke sjovt. Det kan også være, at man mister en ven, eller man bliver såret, og ens hjerne ryger direkte over til, jamen jeg bliver fyret, min karriere er slut, jeg skal ind på gaden, jeg har ikke nogen penge, det var det liv. Med vennen, jamen det kan være, at jeg ender alene for evigt, og med såret, det kan være, at jeg dør. Vi ryger direkte over til worst case scenario, hvor det kunne også være, at hvis du bliver fyret, at du har en mulighed for at inspirere andre, der er i samme båd. Jeg har prøvet at blive fyret, ikke én, men 2 gange. Første gang, der havde jeg ondt i mig selv, anden gang tænkte jeg, okay, så er der også andre, der bliver fyret, det kan ikke kun være mig. Så der må jo sidde nogen derude, der har det lidt svært. For det er ikke sjovt. Men hvis jeg nu kan få det bedste ud af det, kunne det være, at jeg kunne inspirere Kenneth, der sidder i slumpen og tænker, jeg bliver fyret, mit liv er overstået, til at tænke, jeg ved, hvor jeg så skal arbejde den, og hvad jeg så skal med mit liv. Det kunne også være, at i stedet for at miste en ven, at det her skænderi, man har, egentlig fører stærkere sammen. Det kan godt være, at du kalder mig en bitch, og det synes jeg ikke er mega sjovt,
Men hvorfor er jeg en bitch? Nå, men det er fordi, du kom for sent, og jeg hader, når folk kommer for sent. Men det kan jeg egentlig godt forstå. Tak for at sige det. Det kan jo faktisk godt være, det, der sker. Og der kan godt være, at vi ikke alle sammen dør, men at man får en eller anden mulighed. Jeg kender et hav af folk, jeg går hjem og googler til, der mangler ben og arme og hoved og hale, men stadig har et liv i dag, som er mere succesfuldt, end hvad jeg vil kalde mit. Så det kan altså godt være, at de her ting, der sker for os, ikke nødvendigvis er det værste i verden. Så ud af at kontrollere fortællingen, skal vi også finde ud af, hvad er det for et spil, vi spiller. Og her tænker jeg ikke på Sims, som vi snakkede om tidligere, men jeg tænker på den her ledelsesudgave, vi er i gang med. For der findes 2 spil. Simon Sinek, igen en klog mand, han siger, at der findes det endelige spil, og det uendelige spil. Et endeligt spil, det har kendte spillere, faste regler, en tydelig målstreg og vinder og taber. Nogen kan genkende, hvad det kunne være for et spil. Hvad siger du? Fodbold, det er et endeligt spil. Jeg vil også mene, at alt sport passer godt deri. Det uendelige, der er både kendte og ukendte spillere. Der er ingen faste regler, ingen målstreg, og der er ikke vinder og tabere. Man kan godt være bagud eller foran, men der er ikke en taber og en vinder, for der er ikke noget slutpunkt. Et uendeligt spil, det er det at være leder. Det er det at drive forretning. Det kan godt være, at man har delmål, månedlige budgetter, årsbudgetter, bla bla bla, tal. Men du er her også næste år som forretning. Så du er ikke færdig, bare fordi det bliver januar igen, eller oktober, eller hvornår det hele det adskilles ad. Jeg havde engang en chef, ikke en leder, en chef, der gav mig en liste med 10 ting, jeg skulle have gennemført inden en måned, og så ville hun vurdere mig derfra, hvorvidt, jamen, er du god nok til det her job? Det var så koldt og kynisk. Problemet var, at de her 10 ting kunne jeg ikke sætte en flueben med. Jeg kunne ikke sige, nu har jeg gjort baren ren. Jeg kunne ikke sige, jeg har ryddet op på lageret. Jeg kunne ikke sige, jeg har fundet 2 nye ansatte. Som alle sammen vil være ting, man kan måle og veje på. Men det kan man sige, nu har jeg gjort det. Det her, det var, vi skal tage imod alle gæster. How the fuck skal jeg vise dig, at vi tager imod alle gæster? Nu ved jeg, at alle gæster er kommet ind. Er det, når vi lukker i aften? Hvad som i morgen? De her ting, vi beder vores ansatte om, det er uhyre vigtigt, at vi ved, hvad det er. Fordi hvis det hører til på den uendelige liste, så snakker vi om adfærd. Og adfærd skal man jo holde ved lige. En af jer sagde, at en leder er med til tingene, går forrest til tingene. Det er det her. Det endelige spil. Så er vi færdige efter 90 minutter, og så har Manchester United forhåbentlig vundet fodboldkampen. Vi ved, hvilken slags leder vi gerne vil være. Nu skal vi finde ud af, hvilket team vi gerne vil lede. Fordi at bruge krudt på alt det her, og det er meget energi, man bruger, tid man bruger. Og så har man et hold af mennesker, som ikke går op i det job her, og som bare vil ind og have sin paycheck og gå hjem igen. Det er ikke just motiverende. Så vi tager en model her, hvor vi på den ene side, jeg må godt sige, at jeg skal gå, by the way, hvis jeg står i vejen. Den ene side har tillid, og den anden side, der har vi præstationen. Så kan vi placere folk along de her akser. L står for lav, mellem høj, og det er deres præstation. T for tillid, P for præstation, det giver det sig selv. Vi har aksen hernede. Den der over nej tak, gider vi ikke arbejde med. Jeg vil bare sige, skib dem afsted. Som vi lige har snakket om, så er jeg blevet fyret ikke det værste, der kan ske. Og alle dem der over ved jeg tak-siden, dem vil vi selvfølgelig gerne arbejde med. Vi kan hurtigt blive enige om, at dem der har LP, lav præstation, low performance, og LT, lav tillid, low trust, dem er der ikke mange, der gider arbejde med. De kan hverken finde ud af deres arbejde, eller jeg kan stole på, at de piller ved pengekassen. Ud af vagten, det gider vi ikke snakke om. Vi kan også blive enige om, så dem der har høj performance og høj tillid, dem der er de bedste til deres job, de bedste sælgere, de bedste whatever det måtte være. Men du også stoler blind på dem. Du kan godt gå hjem i dag og så overlade nøgler og pengekasse til Kenneth, fordi ham ved du, at han har din ryg. Du kan godt tage til Bahamas i 2 uger, du kan da efterlade ham alene med din kone. Der sker ikke noget. Ham vil vi gerne arbejde med. Så er der de her typer. Der er high performance, low trust, mid performance, high trust og low performance, high trust. Den her model og det her regnestykke, om man vil, det er taget fra Simon Sinek, den kloge mand, som har snakket med Navy SEAL-agenterne i USA. Er der nogen, der ikke ved, hvad Navy SEAL er? Ellers skal jeg lige hurtigt sige, det er top of the shit i militær, og i nogle af jer har måske mere forstand på, end jeg har. Men du kommer altså ikke bare lige med i den her gruppe af agenter. Det er nogen, der vælger dig. Og han har spurgt, hvordan vælger I folk til det her? For der er rigtig mange dygtige i militæret og i de forskellige CIA, FBI, whatever. Hvordan kommer man på Navy SEAL? Og Simon Sinek, han fandt ud af, at dem, som de vil arbejde med, er fordelt sådan her. De vil selvfølgelig allerhelst HP, HT,
high performer og high trust. Men de vil til hver en tid hellere arbejde med low performer, der har høj trust. Og det er lidt det, vi er inde på, med omkring, at man kan lære dem skills, men man kan ikke lære dem tilliden, der er. Tillid kan opbygges, og det er 100%, at det er sådan, det hænger sammen i et, hvad skal man kalde det, mere klassisk forhold, venskab, whatever, i vores privatliv. Der er bare den finte, at du som leder ansætter folk til at varetage din forretning. Hvad end man laver. Hvorfor skulle du ikke stole på dem for dag 1, hvis du tager dem med på holdet? Fordi for dag 1 har de noget med det at gøre. Og det var det Simon han fandt ud af, at de vil hellere i det her Navy SEAL, de vil hellere have en anden, der klumser med geværet, men som gør sit ypperste for at have din ryg, end de vil have en, der er skarpskytte, men som måske sover lidt over sig. Og det er værd at have med i mente, fordi man kan altid selv regulere, hvordan man vil skære sin kage, om man vil. Nogle vil gerne have de her high performer og low trust med. Det kommer selvfølgelig også an på, hvilken business man er i. Men det sjove det er, den måde vi laver, eller det vi får ud af at lave high performers, low trust til ledere, det er den her toxic leder, der siger, se hvor god jeg er. Og når han får ros oppefra af ejerne eller whatever, så siger han, jamen jeg har virkelig også gjort mig umage. Og i går blev jeg til 21.01. Jeg gik ikke hjem kl. 20.59. Det er ham, der siger, jamen jeg er god, og ikke siger, jamen jeg har også et rigtig godt team. Det er ham, vi får ud af det her. Så måden vi skaber dem her på, det er ved at få frem den her, der er den bedste sælger. Og det har jeg også erfaring fra natteliv og tøjbutikker og caféer. Hvis du tager ham, der er den bedste sælger på gulvet, den bedste vært, den bedste værtinde, og siger, nu er du den værdindeansvarlige, så bliver alle de andre på det hold, de bliver bare jordet, fordi han skal ud med de store flasker. Han skal ud til stamgæsterne, som ved, de køber de store flasker. De andre er ikke rigtig taget med i mente her. Så det der sker, hvis det er, at vi får frem af ham her. Hvor mange så fodbold? Hvis jeg bare siger, at Manchester United er det bedste hold, kan alle andre være med på den. Det er så fint. Men jeg bruger fodboldmetafor her. Vi skal lave en startelver. Når vi skal lave en holdopstilling, vi skal lave en vagtplan, hvor vi skal have nogen på arbejde. De skal jo alle sammen have nogle værdier at arbejde ud fra. Og jo flere værdier du putter på, jo mere kan du lave den her bane, som vi så arbejder indenfor. En chef siger, det er sådan her vi gør det, du skal bare gøre præcis som jeg siger. En leder siger, det her det er rammerne. Hvordan du så gør dit arbejde, det finder du bare ud af. Men det skal passe ind her. Og ja, alle de her ting, der står, de er individuelle, der er ikke gentaget 2 ting. Det tog lidt tid at skrive dem ned, I behøver ikke læse dem alle sammen. Men på sigt, der får vi altså den her fodboldbane, hvor vi har vores spillere, high performance, high trust selvfølgelig, på banen her. De skal jo spille efter de standarder, du sætter. Og som leder, som I korrekt sagde, så har du jo ansvaret for at opretholde de her standarder. Det nytter jo ikke noget, du render rundt og siger, hey, her hos mig, der kommer vi til tiden, og så kommer du 10 minutter forsinket selv. Det går ikke. Det der så sker nogle gange, det er, jamen, Kenneth på holdet her er virkelig sød, jeg kan virkelig godt lide ham, jeg kender ham måske endda privat. Han er ikke den bedste til at komme til tiden. Og nogle gange så tager han lige og drikker en Red Bull, selvom vi ikke må det her på arbejdspladsen. Eller drikker sig for fuld i nattelivet, eller hvad det måtte være. Det kan også være, det er ham, der er meget hurtigt til at lægge på i salgsopkaldet til de andre, fordi du har sagt nej en gang, så gider jeg faktisk ikke mere. Hvis du kender Kenneth i forvejen, og han så får længere line bare på grund af det, så falder standarden jo. Og du kan ikke have en højere standard for nogen, og så lade Kenneth gøre, hvad han vil, for så falder holdsmoralen. Og hvis moralen først falder, så falder kulturen. Og kulturen er jo ikke, hvad vi står og snakker om. Kulturen er ikke, hvad vi skriver på væggene og får tatoveret, jeg er ambassador, eller people first, altså noget der. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvis du anerkender at Kenneth godt mod de her ting. Det er kulturen. Her der må vi godt komme for sent. Du drikker bare en Red Bull mere. Så vi er nødt til at opretholde den her standard med 11 spillere, som vi kan stole på. Vi skal opretholde og opbygge et hold, der er stærkere end dig. Som leder på arbejde, som erfaren på arbejde. Nogle af jer har set den før. Der ved du præcis, hvem er. Lad os sige, der er 9 personer på arbejde. Du kan godt se, hvem der er lederen her, hvem der har været her lang tid, og hvem der er ny. Så vi ved jo også godt, jamen hvis Kenneth går hen og tager imod gæsten, eller Kenneth foretager det her opkald, så kan det godt være, at han lige skal have en backup. Det ved vi jo godt. Hvis han laver en fejl, ved vi godt, at han er ny job. Men det er jo ikke sikkert, at gæsten kan se det samme. Gæsten, kunden, forventer jo den samme oplevelse, uanset hvem han eller hun snakker med. Så derfor er det altså vigtigt, at vi som ledere kan opbygge et hold, hvor vi ikke anerkender eller accepterer Kenneth, der kommer for sent.
Fordi kunden er da fløjten ligeglad med, om man er ny i job, eller om man har været 14 år og kender ejeren. Det er fuldstændig ligegyldigt. Og det er derfor, at det er vigtigt nogle gange at tænke lidt længere, end at jamen, jeg skal hjem og spise aftensmad, men jeg kender, at det bliver rigtig akavet, hvis jeg har fyret ham i går. Så hvordan gør vi det her? Er der nogen, der kender 3-meter-reglen? Vi kan jo ikke som ledere gøre alt, hvad vi har snakket om indtil videre, og gøre hele jobbet selv. Vi er nødt til at stole på, at de her high performance, high trust personer render rundt og gør deres arbejde så godt de kan. Så hvis vi har de her 9 spillere på arbejde, og vi ved, at den ene, måske os selv, de har en tendens til at drive slagkraften lidt hårdere igennem, vi er den, der løfter tungest. Så hvis man har sådan 2, så kommer de til at hade alle andre, de arbejder med. Det er altid mig, der skal slæve det tungest læs. Det er altid mig, der bliver efterladt til oprydningen, bla bla bla. De kommer også til at gå ned med stress. Det man så i stedet for skal gøre, er, som Natasha rigtig siger, at finde ud af, hvordan vi har et team af folk, der er lederen, chefen, bestyreren, kald det hvad du ved, 3 meters omkreds omkring dig. Fordi hvis jeg har 3 meter her, og jeg stod på, at Nikolaj han har 3 meter derovre, så er vi ret hurtigt igennem med hele arbejdspladsen. Og det er fløjtende, om det er en café, hvor der kommer gæster ind, eller om det er et kontor, hvor man skal gøre sit absolut bedste her ved at modtage opkald eller ringe ud. Fordi hvis du sidder og knokler på det her salgskald, men Kenneth sidder herovre og bare skal have timen til at gå, fordi han er der fri kl. 19 uanset hvad, så løfter I jo ikke lige tungt. Du kommer til at hade ham. Det sjove er også, når man kommer igennem med det her, med de 3 meter, og lad os sige, at vi får hele bordet her med på det, så behøver vi ikke 3 meter. For så mange kvadratmeter er der heller ikke herinde. Så er det kun 1,5 meter. Og så er arbejdsbyrden lidt lavere, og vi har mere lyst til at komme på arbejde næste dag, og vi vil gerne tage en sygemelding, fordi i går, der havde han min ryg. Så hvordan for en leder skal vi være? Hvilken slags leder? Vi skal ikke være ham her, der bare står og kigger på, at hele holdet, de står og slæver det tunge læs. Det skal vi ikke være. Vi skal ikke være ham her, der slæver det tunge læs selv. Det får vi ondt i nakken af. Vi skal være ham her. Han skal være med til det. Jeg havde engang en leder. Han var ikke engang min direkte leder, men han havde en ledertitel i samme firma, som kom ind til det her arbejdsplads, hvor man ikke må ryge indenfor, og begyndte at ryge indenfor. Og jeg siger til ham, selvom han er teknisk set højere arrangeret end mig, hey, jeg ved ikke, hvad vi gjorde der, hvor du kom fra før, men her der ryger vi ikke indenfor. Og han siger, hey, jeg gør. Og hvis ikke dit personale forstår, hvorfor jeg må, og de ikke må, så er der vist et problem op ved dem, og ikke ved mig. Spoiler alert, han og jeg var ikke pissegode venner. Vi så ikke lige eye to eye. Og der gik et halvt år max, så var han ikke rigtig ansat længere, fordi der var også andre, der havde det på samme måde. Og typisk, hvis noget ligner en and, og det lyder som en and, så er det nok en and. Og han var en rigtig dårlig leder, og han var rigtig dårlig for firmaet, så han skiftede videre meget hurtigt. Hele den her workshop er baseret på min e-bog, der hedder How to Draw an Umbrella, eller Lad mig tegne dig en paraply. Og det er fordi, jeg sad en eller anden dag med en en-til-en samtale, og skulle prøve at dumb it down, så selv jeg ville kunne forstå det. Hvad er det at være leder? Og så fandt jeg på den her skide paraply, jeg kunne tegne på en lille napkin. Det var ikke så pænt, som det her det er, fordi jeg kan ikke finde noget at tegne. Men hele essensen er, at hvis der kommer ros oppefra, hvis noget går rigtig godt, så står du med din paraply og lukker den. Fordi så alle omkring dig, dit personale, dine kollegaer, whatever, de kan få solstrålerne. Hvis det går skidt, hvis der er kritik, eller sure gæster, eller noget, der ikke fungerer, så slår man paraplyen op, så må man selv stå og tage det her. Det skal ikke gå ud over dem omkring dig. Og det er så simpelt. Så hvis I bare husker ingenting i dag, så bare husk en paraply. Nogle, der arbejder med mig før, har også set, at jeg bruger en metafor, som er en cirkel. Forestil jer det her, det er personalet. De står tæt sammen, fordi de er high performance, high trust. De stoler på hinanden. De ved, hvad laver ham til venstre, hvad laver ham til højre, og hvis jeg vender ryggen til, så har de mig stadigvæk. Det der sker, det er, at når du står inde i midten af sådan en gruppe her, så er der plads til vækst, sikkerhed og muligheder. Alt, hvad vi har snakket om indtil videre, kan du jo ikke lave, hvis du skal ud og lave arbejdet. Hvis du skal ud og tage imod alle gæsterne, hvis du skal sørge for, at der rydder op på kontoret hver eneste gang, så har du ikke tid til alt det her med mennesker. Men hvis det hele de kører, og dit personale de faktisk forstår de her ting, så har du tid til at tænke, jamen okay, hvordan får vi udvidet, så vi kan få flere ansatte, som gør det lidt sjovere på arbejde? Kan vi måske endda åbne et sted mere end en by? Vi kan også tænke i sikkerhed. Jamen, hvis Nikolaj en dag, jeg tager dig, for du sidder tæt på, en dag er syg, så er det no harm done. Du kan være ude i 2 måneder med en forstrækket akillescene, hvad ved jeg. Det er okay, fordi vi ved herinde, der har vi hinanden tryg. Vi gør, hvad der er brug for. Det kan også være, der er muligheder. Nikolaj har ikke nogen uddannelse. Jeg ved ikke, om du har det, har du nok jo. Det har han ikke i det her tilfælde.
Men derfor kan det godt stige i graderne, fordi vi har så meget styr på den her forretning, på den her arbejdsplads, at der er muligheder for nogle flere ting. Det er det, som vi skal se, om vi kan få skabt på alle vores arbejdspladser. Og det, der nogle gange går galt, fordi det er mennesker, vi arbejder med, det er, at de her trusler, markeret med rød, de her farezoner, som kan være en sur gæst. Det kan også være, at der ikke er vand i vandhanen, eller at myndighederne kommer forbi. Det kan også være, at telefonlinjen er nede. Alle de her lorte driftting, som der er. Når de kommer, skal vi jo stole på, at det bliver håndteret af hvem end der nu er tættest på. Så når faren kommer tæt på, skal det være den, der nu er på arbejde, der kan tage sig af det. Men fordi vi har med mennesker at gøre, så kommer vi nogle gange op og skændes. Og det kan være latterlige ting, det er derfor, der er noget, der hedder Paradise Hotel. Så hvis den ene er lun på den andens bedste veninde, og det gik ikke, men vi fik da en rigtig hyggelig aften, så er der lige pludselig dårlig stemning. Og så vil den, i det her tilfælde, sorte og pinke person, det kan være, at jeg skal ændre farverne, ikke kunne finde ud af det med hinanden. Og typisk er det jo ikke en ting, man holder for sig selv, når man er oppe i skændes. Så går jeg hen til Tobias og siger jeg, Ali er faktisk en stodder. Og så er Tobias lige pludselig farvet, og synes Ali er en stodder. Og det vil sige, at Tobias vil heller ikke arbejde sammen med Ali nu. Til gengæld går Ali til Rasmus og siger, Alexander er en stodder. Og så lige pludselig er der en klike. Og det der sker, det er, at nu skal chefen, nu skal vi ledere ud og tage os af det her arbejde, de her trusler, der kommer udefra. Det er jo os, der skal håndtere det nu, hvor de andre har travlt med hinanden. Så er der altså ikke tid til vækst, muligheder eller sikkerhed. For nu skal vi ud og lave det her arbejde, som kunne være undgået, hvis folk kan finde ud af ikke at være Paradise Hotel. Det der sker derefter, det er typisk, at cirklen bliver mindre. Nogen er nødt til at blive afskedet. Og når cirklen bliver mindre, bliver hvad mindre? Mulighederne, sikkerheden, væksten. Det der så også er efterladt, det er jo, at det er jo ikke kun Ali, Rasmus, mig og Tobias, der er involveret. Fordi Jonas han har hørt rygter. Så han har også valgt side. Og det samme har Laura nede bagved. Og det er ikke den samme side. Så beefen fortsætter, selvom man måske har cuttet det, der startede det. Og så kører vi helt forfra en gang til. Så hvis vi kan fokusere på at lave et hold, der egentlig står sammen, og alt det her fnis og sladder og whatever, det ikke finder sted, hvilket man kan med kommunikation. Det vil aldrig være 100%, fordi det er med mennesker at gøre. Men hvis vi kan gøre det, så er det sjove for alle virksomheder, det er jo at tænke, hvad kan man så? Kan vi gøre det større? Kan vi flytte større lokaler? Større lokaler, jeres ejere, der sidder rundt omkring, vil tænke, det er flere penge, det vil vi rigtig gerne. Så det gør vi. Større lokaler giver flere ansatte. Jeg personligt kan godt lide at arbejde med flere mennesker end bare en enkelt. Det synes jeg er sjovere. Tag det for en, der står i Frankfurt og ikke kan tysk, og står med en ved sin side, og der kommer bare ikke gæster ind. For der er ikke nogen i Frankfurt, der ved, hvad fanden Shape New Tomorrow er. Og prøv at få mig til at sige det på tysk, det får jeg ikke. Det er røvkedeligt. Lad os få nogle flere ind, lad os få noget mere at arbejde med. Det kunne også være udvidet. Jeg vil vædde på, at jeres ejere på de her steder, eller hvis I selv er ejeren, tænker, at det er hamrende sjovt at lave en kæde ud af det. Og det sjove er, at hvis man kigger under en lup, så ligner det her måske lidt noget DNA. Og det er egentlig fordi, at være leder for sådan en forretning her, er præcis det samme som egentlig bare at være et godt menneske. Du skal egentlig bare være der for andre. Gøre noget mere, end du forventer at få igen. Og mere, end der egentlig bliver bedt om. Og du kan have alle de her ting. I samfundet, i hvert fald i Danmark, men også rundt omkring i Europa, er vi rigtig gode til at sige, tag en uddannelse. Tag en sikker uddannelse, få dig et sikkert job, så du kan få et sikkert hus med en sikker hund og en sikker kone og børn. Og alt det der, det er fair and square. Hvis der er folk, der har lyst til det, go for it. Det er bare ikke sikkert, at det er det, vi skal. Og så kan du have skills, du kan have logistik, rutiner, erfaring og din passion. Alt sammen, som jeg vil mene, er lige så vigtigt. Men der er altså ikke noget, der slår kulturen på arbejdspladsen. Det er det absolut vigtigste. Fordi hvad nu hvis du bliver syg? Hvad nu hvis du er væk i måneder? Hvad sker der så på arbejdspladsen? Fortsætter den, som den gjorde inden? Det gør det måske, hvis du har været en god leder indtil nu. Eller daler det, for nu er der ikke nogen chef, der kigger, hvordan jeg skal gøre tingene. Og der er ikke nogen andre, der er ledere herinde, som egentlig går op i det. Jeg skal bare have mine penge. Jeg kan egentlig bare lukke døren noget før. Fun fact, det gjorde de i Frankfurt, inden jeg kom. Hvis ikke chefen var på arbejde, så lukkede de døren. Jeg er da pisselig glad med, at folk vil ind og købe bukser. Jeg gider ikke hjælpe dem. Jeg vil bare have mine penge. Så når chefen ikke er der, hvad sker der så? Kulturen. Når vi siger ja til en lederstilling, så siger vi også nej til at være i hvert fald helt en del af den gruppe, som vi ellers gerne vil være en del af som ledere. Gossipen hører du ikke så meget af mere. Invitationerne til de her sjove fredagsting, om det er grillhygge eller hvad det er, får du ikke altid mere. Og sådan er det bare. Kulturen, som skal foregå på en arbejdsplads, skal kunne foregå, uden du er til stede. Nogen kender ham her. Han hedder Steve, og han har opfundet en telefon blandt andet. Han sagde engang, at du kan ikke gøre et godt stykke arbejde, uden at være passioneret omkring det her arbejde. Og jeg er ikke ekspert på ret mange områder. I hvert fald ikke mere, end han er på hans område. Så han må have fanget et eller andet.
Så kan man sidde og tænke, jamen, hvordan kan vi gøre nogen passioneret omkring at sælge bukser, eller sælge forsikringer, eller at have en bytur, eller whatever. Hvordan kan vi nogensinde få nogen til at gå op i det her mere, end at det er mit arbejde? Det er her, jeg siger, på grund af kulturen. Fordi hvis man har lyst til at gå på arbejde, pro bono, altså gør det frivilligt, fordi jeg elsker at være på arbejde med Rasmus. Og i går der tog Jonas en for mig, så i dag så en for ham. Jeg har haft så mange kollegaer, jeg har selv gjort det så mange gange, hvor jeg tænker, skal vi spare på lønprocenten? Jeg skal nok blive her alligevel og arbejde. Hvis man kan skabe sådan et fundament, så har vi passionen, der gør, at vi kan gøre et godt stykke arbejde. Nogle gange, når vi sidder og snakker om sådan nogle ting her, og hverdagen bliver en ting, og at så bliver det tirsdag, så bliver det fredag og alt det, vi snakker om, så kan der også ske noget, der går galt. Som Mike Tyson, han siger det, everybody has a plan until they get punched in the mouth. Alle har en plan, indtil de får en på side igen der. Og det kan også ske for os. Så det vi skal nu, det er, at vi skal future jumpe. Det er mega fancy. Det betyder bare igen, kig lidt fremad. Det her det er, hvor du er nu. Det her det er, hvor du gerne vil hen. Det går bare straight ahead. Fremad, vi har planen, den har vi jo skrevet ned. Det der så nogle gange sker, det er, at vi får et cirkelspark lige i hovedet af Mike. Og så ender vi på en helt anden vej, end den vi egentlig gerne vil på. Det behøver ikke være så dramatisk som et cirkelspark. Det kan også være, at der bare er billige boller og netto, og jeg er ellers på kur, men hey, jeg er sulten. Der kan ske ting og sager, som kan få os ud af kurs, som vi ellers er sat. Så hvor vi ikke kan gøre det, eller for at vi kan komme det til livs, så skal vi nu lave den her way forward analyse, som vi lavede tidligere. Så hvad vil I gerne? Hvad kan I gøre nu? Og så skal I måske notere ned, hvad kunne komme i vejen? Hvis målet er, at jeg gerne vil læse noget mere, så jeg kan læse en bog hver 4 måned. Kunne noget, der komme i vejen, kunne være, hvis man havde en sød kæreste, der gerne vil se Paradise Hotel hver eneste aften, og man har svært ved at sige nej til det. Det kunne komme i vejen. Hvad kunne komme i vejen for lige præcis jeres mål? Men hvis man kan være specifik, kan vi nemlig gå til næste skridt, som er, hvad kan du gøre allerede nu, for at når det så sker, så har du en plan for, hvad du så gør. Lad os tage eksemplet igen med kæresten, der gerne vil se Paradise. Hvis man sætter sig ned med vedkommende og siger, hey, jeg vil gerne læse en bog hver 4 måneder, så jeg skal være færdig med den til den tid. Jeg vil også gerne stadig være din kæreste, du går op i Paradise Hotel. Kan vi aftale, at mandag og torsdag aften, der ser vi ikke Paradise? I hvert fald ikke sammen. Kan vi aftale, at når du så gerne vil se det alligevel, og du spørger mig, og jeg ikke kan sige nej, så får du en isterning ned ad nakken. Et eller andet, der kan minde dig om, du er faktisk på en anden mission lige nu. Hvad hvis man kommer til skade, og man gerne vil ud og løbe det her maraton? Jamen, kan man allerede nu sørge for, at man har bundet skoene korrekt, så man ikke snupper med snørbåndene, at det faktisk er de rigtige steder, man løber, så der ikke er mega glat, eller grus, eller hvad det kunne være. Hvad kan man gøre, når man kommer til skade? Arnold Schwarzenegger, han skulle opereres med åben brystkasse. Folk sagde, du kommer ikke til at gå igen. 6 måneder senere, der filmede han Terminator 6. Der er muligheder, hvis vi bare leder efter dem. Der kommer ikke til at være ret mange ting her på planeten, hvor I vil være den første, der nogensinde kan gøre det. Og det betyder, at den anden har gjort det. Og så må der være et eller andet blueprint, vi kan gå ud og finde. Mange af de her ting er en lille smule solo-opgaver. At læse en bog kan man ikke gøre så meget sammen. Man kan læse den højt. Det kan være træls, skal jeg godt afsløre. Så nogle gange skal man holde sig selv ved lige og finde ud af, jamen, hvorfor er det egentlig, at jeg gør det her? Man skal minde sig selv om det. Vi snakkede om, hvorfor lige før. Og der siger Tony Robbins, at proximity is power. Jeg siger, hold dig ved ilden. Tilbage i oktober, der blev jeg opsagt af min arbejdsplads, som jeg egentlig kom tilbage til Danmark for at arbejde på, efter at have været der en måned. Jeg har opgivet ret mange ting for at komme herhen og lave det her. Ikke her i Odense, et andet sted. Det gik ikke, og jeg sad og havde meget ondt af mig selv. Jeg var ikke så motiveret for at gøre ting og sager. I november flyttede jeg ind hos en kammerat og skulle sove på en madras, for jeg havde altså ikke råd til at bo nogen steder. All goals til min kammerat, ikke så goals for mig, som snart 30-årig bo på en madras. Alle de her ting gjorde, at jeg ender ned i et hul, og jeg har ikke lyst til at stå nu og tænke, jamen, min drøm er egentlig at stå og holde workshops og coache og hjælpe folk. Der er rigtig langt derhen nu. Jeg havde brug for et eller andet, der kunne trække mig ud af det her hul, jeg var gravet ned i. Fast forward til vi når til januar. En gammel kollega, kammerat nu, kan man kalde det, skriver til mig, hej, jeg holder workshop den her dato i København. Har du lyst til at være med? Man holder workshop. Jeg vil holde workshop. Så bliver jeg lige mindet om det. Jeg tog til København. Jeg så hans workshop. Jeg var en del af det. Jeg deltog i med andre engagerede unge mennesker, der gerne vil lære nogle ting. Og lige pludselig, så kunne jeg ikke sidde stille. Så skulle jeg ud og lave ting og sager. Hvis du kan jeg også. Og det er alt sammen fordi, at jeg var nær ilden. Jeg blev varmet op af den her drøm af en anden en, som havde den samme mål, eller i hvert fald kunne tænde ild under min røv en gang til.
Så det skal vi lige hurtigt notere ned nu her. Hvem eller hvad kunne være din ild, du kan vende tilbage til? Det kan sagtens som mig have været en kammerat, der tager fat i dig, som du måske kan tage fat i. Men det kan også være så basale ting, som en playliste, der får dig i bestemt humør. Det kan være et vision board på Pinterest med billeder af, hvad dine drømme og mål er. Det kan være kendiser. Harvey Specter for mig igen. Life is like this. I like this. Den her liste med hvem der skulle være jeres proximity, hvem der skal holde jer i ilden. I må tage den fra, hvor I har nu skrevet ned nu, eller I kan skrive det på en post-it derhjemme. Jeg vil placere den et eller andet sted, så I kan blive mindet om, hvad det er, I gør det her for, eller hvem det er, I gør det her for, eller hvem der kan minde jer om det. Om det er på spejlet, når I skal ud og børste tænder, som man gør i hvert fald en gang eller 2 om ugen, så kan man lige se den i øjnene og sige, jo, det er sgu da egentlig rigtigt. Min mor har været fucking god for mig, jeg vil gerne kunne gøre det her, så jeg kan give hende det igen. Eller hvad fanden det nu er, jeg skal noget. Den samme klient, som jeg snakkede om tidligere, der gerne ville coaches i at være leder, viste mig, at han ved siden af sit natbord, der har han et billede, hvor der er quotes fra hans ansatte, som har sagt, ting og siger, hey, du gjorde det her for mig, jeg er vokset så meget her på grund af dig, det er mega fedt den måde, du leder på. Det har han kortet ud fra forskellige ting, og sat i en ramme, så hver eneste dag han vågner op, så det første han ser, det er, Kenneth han sagde det her om mig, det vil jeg rigtig gerne være en del af igen. Jeg vil gøre det her, fordi du skal fysisk reminde dig. Og hvis du sidder og tænker, at jeg gemmer det bare på min computer på desktopen, det får du ikke åbnet. Det skal være in your face hele tiden. Så, vi snakker lidt hurtigt om det. Hvordan skal vi beregne noget som helst, hvis ikke der er hverken tabere eller vindere? I det her uendelige spil, som vi er i gang med, så er det nogle andre ting, vi er nødt til at kigge på. Og det er den her adfærd. Fordi du kan give på samme skala som før, kan du give folk en deadline. Vi har alle sammen prøvet at have, at jamen, inden den her dag skal vi nå at lave det her omsætning. Inden den her dag skal vi nå at spare de her penge. Whatever. Vi har alle sammen prøvet det. Men hvis du bare giver den det her mål på den her deadline, så ham eller hende, der får den, vil bare tænke, jamen, fuck, hvordan kommer der hen? Og det kan være, jamen, jeg er nødt til at afskede 3 personer her, for så sparer jeg da i hvert fald lønkroner. Så det kan godt være, at de andre skal arbejde lidt mere, men fuck dem, for jeg skal bare nå et mål. Det kan også være, at de lige pludselig sælger her meget mere, så de når deres mål. Men han ved ikke hvordan, nu er han bare glad for, at han nåede det. Den måde her at nå det på, er ikke skidesund, det er derfor, den er rød. Så kan du gå den orange, ledervejen. Du kan gøre det på en rigtig måde, hvor du sætter menneskene først. Det tager lidt mere tid. Det tager mere energi og arbejdskraft. Og det er også ret svært at nå det samme mål på samme tidsmængde, fordi at du ikke bare er nogen og tørner igennem for at skulle sælge den store flaske, eller det næste abonnement. Det er ikke sikkert, du når det. Men hvad sker der typisk efter en deadline? Hvis vi zoomer ud, kommer der en ny deadline. Vi skal ikke et eller andet i august, efter vi lige har gjort det i juli. Og den deadline får den første leder markeret med rød jo også at vide, jamen du skal nu herop, vi skal lave mere, for du lavede det her sidst. Og han går i panik, fordi han aner ikke, hvordan fanden han overhovedet kom derhen i første omgang. Så det kan være, at han går den her vej, fordi han gør bare, hvad han lige har gjort. Men jeg er nødt til at fyre 3 mere så. Og så må vi jo sælge den store flaske lidt billigere, fordi ellers vil han ikke have den. Og vil du ikke nok godt købe et abonnement mere til det her, fordi det var det, der virkede sidst. Det virker ikke. Til gengæld, den sunde måde at gøre det på, sæt menneskene først, byg kulturen, future jumpe, således at vi kan se, hvilke problemer kan vi undgå, når det kommer. Det kan godt være, vi ikke når målet. Men lige pludselig ligger vi højere end ham der går i panik. Og det er ikke fordi, man skal sidde og tænke, er det fordi, jeg er en dårlig leder, når jeg ikke ved, hvad det er. Nej. Vi har bare ikke lige nødvendigvis haft fokus det rigtige sted. Så sådan her skal vi måle det. Er der nogen, der har sagt op sidste år, hvor ofte har jeg brug for at ansætte folk? Men hvis der er nogen på din arbejdsplads, hvis du har et problem hele tiden, jeg skal have jobsamtaler hele tiden, som jeg skal bruge penge på, fordi tid er penge. Jeg skal onboard dem, enten mig selv eller nogle af de ansatte. Så er de dårligere de første par gange, de er på arbejde, fordi de er nye i jobbet. Det er også fair nok. Det skal jeg gøre igen om 3 måneder, fordi så har han sagt op. Hvis det er en udfordring, man har, som er en meget reel udfordring mange steder, så er det fordi, man vender hovedet, eller hele vores prioritetsliste, forkert. Så hvis du i stedet kan måle på, at der er ikke nogen, der har sagt op, folk kommer altid til tiden, jeg har ikke nogen sygemeldinger, så er der et eller andet, der skal klikke op i hovedet og sige, jeg har gang i noget, jeg har fat i en lang ende. Det kan godt være, at din leder siger, jamen du har stadig ikke lavet grønne tal. Så viser nogen bare de her slides, og så siger du, hey, her er Alexanders telefonnummer, gider du ikke lytte på ham i et par timer? Så tænker han så nej, fordi typisk de chefer, der går op i tal, de gider ikke lade som om de også skal lære noget nyt i det. Men det er altså faktuelt nok, fordi den her kultur, der nu er, den kommer til at vare længe efter du også er gone, hvis du har de rigtige ledere efter dig der. Det eneste problem, det er med de her ting, det er, at de kommer til at tage lidt tid. Rom blev ikke bygget på en dag,
Og det vi mener, der bør ske, det er, jamen jeg starter nu, og så træner jeg hver dag, og så bliver jeg bedre hver dag. Ikke helt sådan, det desværre hænger sammen. Det der sker er, at de første lange stykke tid, kommer du ikke til at kunne se nogen ændringer. Det kan godt være, at du går i fitnesscenteret 5 gange den første uge. Det gør ikke, du har en sixpack ugen efter. Der kommer til at gå lang tid, før du kan se noget. Og den her lille sted, som ligger hernede mellem, prøv at pege op. Den lille her, den kaldes The Valley of Despair. Og det er der, vi altid havner, når det er, vi prøver nye ting. Fordi vi ikke har tålmodigheden. Så det kan tage uger at komme igennem det her. Det kan også tage måneder at komme igennem det her. Og hvis vi havner hernede og ikke kan se noget, så hvad gør vi så? Vi har alle sammen gjort det en gang. Vi giver op. Det virkede ikke. Jeg kan godt se, at når andre går ned og træner og bliver ved i 3 måneder, 6 måneder, at der sker noget. Men jeg har prøvet i en måned, der sker ikke noget, så det vil ikke virke for mig. Det er sådan typisk, vi tænker, fordi det hele gerne skulle give mening matematisk, fordi vi er logiske væsener, os mennesker. Simon, min kammerat, det ønske var, han siger, at det første og det vigtigste som leder, for at du kan have den her indflydelse på folk, du må gerne hoppe med herovre, hvis du har lyst, så sidder du meget alene derovre efterhånden, der er en sød plads nede foran. Han siger, at det vigtigste, og det som man egentlig bare skal have som leder, den ene egenskab, det er, at man skal lægge mærke til folk. Du er simpelthen nødt til at se dem som mere end bare en eller anden brik i dit tandhjul. Og nu har du succes med at bygge det her hold. Hvordan holder vi så det ved lige? Vi skal snakke lidt om, hvad motivation er. Og nu sagde jeg godt nok, at vi skulle rykke lidt rundt, men nu sidder I så fint over for hinanden. Så nu får I lov til at lige bruge 5 minutter, bare på at snakke med vedkommende over for jer. Hvad er motivation? Motivation, det er nemlig det her med at finde årsagen bag det hele. Typisk, som vi har snakket om nogle gange, så glemmer man lidt, hvorfor man er der. Og ja, vi alle sammen har et job, for vi kan tjene nogle penge, så vi kan bruge en lejlighed og ikke på en madras. Men hvor fedt er det lige at arbejde 5 dage om ugen for at have 2 fridage fra sit liv de 5 dage om ugen. Gør det 46-48 gange om året for at kunne have 4 gange fri. Det er jo ikke så motiverende. Så vi skal snakke lidt om, at tal ikke nødvendigvis er alt. Nu har vi snakket lidt om en serie, der hedder Suits. Er der nogen, der har set den? De fleste. Nogen, der så ved, hvem ham her han er? Jeg kan afsløre, det er ikke hovedpersonen, det ved jeg godt. Han hedder Brian på dansk, han hedder Brian. Og han arbejder for det her firma, som hele Suits, det her advokatfirma, handler om. Og Brian i en af episoderne, han bliver sgu fyret. En af vores karakterer får til arbejde at finde ud af, jamen, hvorfor er det her ikke så effektivt, som det kunne være, og hvem bidrager med mindst, som vi så skal cutte. Og det er så Brian, der rører der. Det er lidt synd for ham. Problemet er lidt, at han blev dømt på baggrund af tal. Det er sådan budskabet med den episode. Hvis jeg kunne bare vise den i dag, så kunne det være rigtig fedt, men den tager 45 minutter, det tager lidt tid. Men hvis du tager dit personale her, det her det er den toppræsterende, altså det er vedkommende, der leverer alle de gode tal. Og det her det er den mindre præsterende, det er sgu ikke altid, der lige kommer et salg igennem her. Hvis du tager de to, hvem er så mest værd? Hvis du bare kigger på det her, bingo. Og det problem er jo, at mange chefer, de stopper her. Det er alt, de kigger på. Jamen han leverer flere tal, eller bedre tal. Og det er også lidt det, der sker i Suits. Det, der så nogle gange sker, det er, at på et kontor eller på en arbejdsplads, så arbejder man jo, selvom man sidder alene, typisk med hinanden. Det er ikke mange arbejdspladser, hvor man er den eneste, der er der. Og det, der skete i det her episode, det er, at den orange, det var Brian. Han sad faktisk lige i midten på kontorpladsen af de 4, der performede bedst i firmaet. Og da Brian så blev fyret, så skete der det her. Alle mistede kadence. Alle de her stjernespillere, som indtil videre bare har leveret tal og leveret tal og leveret tal, begyndte at møde sent på arbejde, gav op på salgsopkaldet, var lidt tjusket omkring, hvordan de gjorde det her. Og det var så det, de analyserede sig frem til. Jamen, var det fordi, at vi fjernede Brian? Og hvad bidrog han så med, der gjorde det? Er der nogen, der har et bud? Kulturen. Brian gjorde simpelthen det værd for de her 4 at komme på arbejde dag ud, dag ind og give 110%. Uden Brian var det bare et arbejde. Så man så spørger sig selv, var det værd? Og som vi snakker om det nu her i pausen, der er mange chefer, der slet ikke tænker så langt. Og når man så cutter ham her, og det går videre ned ad bakke, så tænker man, at det var en sænkende skud i forvejen, det er jo ikke noget, vi kan gøre ved. Det er fornemt. Så vi skal tænke lidt længere, og vi skal analysere på den adfærd, der nu er. Typisk kan man gå igennem livet på den måde her. Den lille dut i midten der, det er vores liv. Vi har enten en meget snæver fremgangsmetode. Det kan være, hvis man har strikse forældre. Det kan også være, hvis man fra start af ved, at jeg skal være lærer, og det er bare det, jeg skal. Så går man nogenlunde lige igennem livet. Og når man så kommer hen til et nyt punkt i ens liv, som har rigtig mange muligheder. Det kan være, at jeg flytter hjemmefra nu. Så er der ikke nogen mor, der skal bestemme over mig.
Eller jeg fandt ud af, at jeg ikke skulle være lærer. Hvad skal jeg så være? Fuck man, der er 900.070 forskellige uddannelser, jeg kan tage. Hvad fanden skal jeg gøre? Så ender man jo i en panik. Eller man ender et sted, hvor man tænker, okay, nu kan jeg faktisk leve mit liv. Du ved ikke hvem, når du ser, lad os sige, Natasha i dag skal sidde og kigge på Amanda, og finde ud af, jamen, hvad for en af de to scenarier Amandas liv passer godt ind i. Hat idé, hvis vi bare kigger på hinanden. Så den eneste måde, vi kan finde ud af det her, det er jo ved at snakke med hinanden. Og ved den cirkel, vi så har med de her gode ansatte, vi har, så har vi tiden til det her. Vi har tid til sikkerhed, vækst og muligheder. Til at finde ud af, hvad for en af de her to, det handler om. Du kan også vende rundt og sige, jamen hele dit liv har du egentlig haft frie rammer. Der har ikke været nogen forældre, der har bestemt over dig. Du kan gøre lige, hvad du vil. Og så lige pludselig, så kommer du ind i et scenarie i dit liv, hvor nu der skulle regler og rammer. Personen, der har haft det her liv, vil jo have sit liv, han kommer ind i nu. Men den samme model, vi kigger på nu, kan også betyde, at jeg har haft så mange muligheder med, hvad jeg gerne vil med mit liv, uddannelseswise, jobwise, whatever. Jeg har været i panik, jeg aner ikke, hvad fanden jeg skal. Mine kammerater vil være advokater eller læger. Jeg har ingen idé. Jeg kan ikke finde ud af matematik, og jeg er grim. Jeg aner ikke, hvad jeg skal. Men nu har jeg lige pludselig fundet ud af, at jeg skal kraftedeme være speaker. Ja, det var min historie. Jeg skal være ham, der kommer ud og coacher andre. Jeg skal hjælpe andre igennem med det her liv, fordi det var fandme ikke sjovt for mig. Men det er rigtig sjovt for mig at hjælpe andre igennem den del, så de ikke skal have ondt. Det kan betyde begge ting. Og det er det, vi skal finde ud af som ledere. Betyder det, at man har startet med frihed og muligheder, og nu er fastlåst og begrænset, eller betyder det det modsatte? Vi er nødt til at analysere. Og har vi så en succes hver gang, når Natasha så har snakket med Amanda en halv time, ved hun så alt? Har vi succes? Ja. Nej, det har vi ikke. Det vi nogle gange skal gøre, det er, at vi lige skal lave en plan. Det har vi gjort nu her. Så prøver vi. Så prøver vi igen. Og så tilpasser vi planen. Og så er vi sådan nogenlunde i mål, er det ikke rigtigt? Nej. Fordi det her, det tager tid. Det handler om mennesker. Det er igen ikke matematik, hvor man bare lige skal bytte om på tallene, eller finde ud af, hvad x er. Der er ikke den her ting. Det eneste, vi kan finde ud af hele tiden, det er, at vi er nødt til at prøve. Og vi er nødt til at prøve. Og vi er nødt til at prøve. Og så kan vi havne et mål, hvor jeg ved præcis, hvorfor Amanda agerer, som hun gør. For jeg har analyseret, og jeg har lyttet til hele historien op til indtil videre. Og det er sjovt, det behøver ikke være, fordi Amanda sidder og siger, jamen som 3-årig, der åbnede jeg mit første firma, fordi min far han flåede mig og fandt en anden mand, fordi han var lige pludselig også homoseksuel. Og det behøver ikke være det, hun skal sige. Det er de færreste, der kommer ind på en arbejdsplads, og så er jeg så åbne omkring det. Men du kan jo se det via adfærd. Okay, hun er lidt mere tilbageholden, hun er lidt mere genert. Kan det være A, B eller C årsag? Okay, nu har jeg 3 muligheder. 3 måneder senere, okay, nu har hun den her adfærd. Så er det i hvert fald ikke nummer 1. Nu er vi nede på 2 muligheder. Og når du gør det her, og er opmærksom, og et andet hint skriver ned, så kan man komme hen til en case, hvor du faktisk ved, hvem det er, du arbejder med. Og jeg mener at skrive det ned, fordi i hvert fald min udkommelse med det, som mennesker er vores hjerner ikke bygget til at skulle huske alt. Så skriv det ned, fordi næste gang du så kommer og siger, hvordan går det med din datter? Ikke at Amanda har en datter. Det var bare en tænkt case. Det kan være, nogen lige fik en klump i halsen der. Men hvis man kommer ind og siger, hey, hvordan går min datter? Så kan det være, at Amanda tænker, hvordan fanden i helvede kan du huske, at jeg havde en datter? Det har jeg sagt 1 gang for 3 måneder siden. Det er fordi, du skriver det ned, fordi du går op i Amandas liv. Og hvis du skal så sige, jamen, ej, hvor er det fedt, at Sofie, hun har fået det bedre. Du kan da huske, hun er Sofie. What the fuck? Alle de her ting står ikke i din jobbeskrivelse som leder. Men hvis du gør det ekstra for dem, kan du begynde at tænke, jamen, så kunne du også gøre det ekstra den anden vej. Og det er den kultur, vi så skaber den vej igennem. Men Alexander, det er meget arbejde, og det er det. Det er derfor, det er vigtigt for os, som vi har snakket om under det hele her, at den gamle leder, den gamle chef, triangel eller trekant, man skal kalde det, den er altså nødt til at vende på hovedet. Du skal ikke både være i spidsen for opkald og for salg på gulvet og for oprydningen og for de 40 ansatte eller 3 ansatte, du har. Du er nødt til bare at vælge en af dem, og så regne med, at det du gør for de her ansatte, gør at de gør det her. Ellers så kan du ikke alt det her. Det er rigtig meget arbejde. Men hvis du satser butikken på at gå med folket, og du får tiden til det, du giver dig tiden til det, så går der ikke mere end et halvt år max. Så kan du altså se lige pludselig, det her det fungerer sgu da ikke meget godt. Fun fact, jeg arbejdede på en natklub engang, her i byen. Og en af vores søskende steder lukker. Det vil sige, at der står lige pludselig 20-30 ansatte, der ikke har et sted at arbejde. Det som det her firma det gjorde, det var at tænke, jamen i stedet for at vi skal fyre 20-30 ansatte, skal vi så ikke bare rundt til de andre steder. Fin løsning. Det betød så bare også, at på min natklub, der fik jeg lige pludselig 10 nye ansatte, som jeg ikke kendte, som ikke kendte, hvordan vi gjorde tingene her, og som havde rutiner og vaner fra gamle dage.
Og når de så kommer ind til mig, som de jo selvfølgelig gør, når der er nye steder, man skal lære igen, og spørger, hey, hvordan gør vi det her, fordi vi gjorde sådan her herover. Så gang på gang, så siger jeg, godt spørgsmål, prøv at spørge Kenneth, prøv at spørge Johan, prøv at spørge Frederik. Og så kommer de og siger, jamen Alexander, er det fordi du ikke ved noget, eller hvad? Og jeg kan sidde og sige, semi, det er egentlig fordi, jeg ikke er den bedste til det. Det er egentlig fordi, at alle de andre kolleger, du har her på stedet, er eksperter inden for hvad end du spørger om lige nu. Og det er den slags kultur, vi skal skabe. Fordi så behøver jeg ikke være vedkommende, der er den bedste til at skifte CO2. Eller den bedste til at gå ned til gæsterne på gulvet, og så sætte mig ned og sige, hvad så, støvrøver, skal du have en øl i aften? Fordi jeg har 2 andre, der kan gøre det. Det kan jeg bare ikke, hvis jeg gør de ting og tage mig personale. Så du spørger dig selv i dag, hvor skaber du mest værdi henne for dig selv, for dit personale? Er det ved at være den her chef, leder, der skal ud og håndtere alle tingene selv? Eller er det ved at satse på de her mennesker her? Og få dem forhåbentlig til at give deres job på andre baggrunde end bare pengene. Der var engang en af mine ledere, der fortalte mig, da jeg kom ind og spørger, hey, jeg kunne godt tænke mig at tage en snak med dig, fordi der er nogle ting, som jeg lige har noget feedback omkring, og han siger, det bliver sgu ikke lige nu, jeg har ikke tid. Jeg tænker, det er lidt godt satans. Hvis ikke du har tid til mig, hvem skal så have tid til mig? Du har ansat mig. Jeg arbejder der ikke så længe. Så var der en anden leder, der engang sagde, da jeg kom og sagde det samme, jeg har altid tid. Jeg har al den tid i verden, du vil have. Det bliver ikke lige nu, men tirsdag kl. 14. Og så må jeg til at kigge min kalender tirsdag kl. 14, det kan jeg godt, super. Så var jeg inde og snakke med ham, fik det hele vendt, videre. Den leder lærte mig, at som leder har du altid tid. Og det har du, fordi du er punktlig. Fordi du har standarder. Fordi du skriver tingene ned. Vi kan ikke huske alt selv. Det betyder ikke, at du skal have tid i dag. Det har vi ikke alle sammen. Men du har tid tirsdag kl. 14. Eller hvad end det skulle være. Vi har al den tid i verden, vi skal have. Er der nogen, der skal have pause? For nu har vi lige holdt den. Nej, vi kører bare på. Del med turbulens. Nogen har set den her film. Nogen ved, hvem han er. Han har været med i cirka 80% af alle film i hele verden. Den her film hedder Coach Carter. Han handler om basketball. I hvert fald udadtil. Coach Carter her, som han spiller, er set på af alle hans basketball-elever, eller hvad man skal kalde det, spillerne, og deres forældre på det her universitet eller high school, de er på, som en led motherfucker. Han er gemen, han er ond, han er et monster. Og det er han, fordi at han siger til nogle af spillerne, hey, du kom i dag 30 sekunder for sent, du kan ikke være på holdet. Senere hen i filmen finder man så ud af, fordi du sidder som seer og tænker, okay, det er måske lige striks nok. Senere hen i filmen finder man ud af, hvis ikke eleverne lærer det her med at komme til tiden, så dumper de deres universitetsgrad, så kommer de ikke videre, og så er de på gaden. Der er også statistikker, der bakker de ting op. Så det umiddelbare indblik på Coach Carter her, det er, at du er en led motherfucker. Men det større billede, fremtidsudsigten, var, at han hjalp folk. Du kan ikke være på holdet. Der er du en monster i deres øjne, og i deres venners øjne. Men for alle andre, som du sætter en standard for, så redder du dem. Og det er lidt det, Jordan Peterson, nogen ved, man er. Han siger, a leader has to be a monster. Jeg har siddet et par gange før, og var nødt til at afskede folk. Nogle gange kommer man bare derud. Og jeg kan love dig for, næsten hver eneste gang har han eller hende hadet mig, mens jeg gjorde det. Og han eller hendes venner har hadet mig, da jeg gjorde det. Og familien har sagt, det var en dum chef, du havde dig der. Og det er ikke sjovt, og det er aldrig personligt. Men det er for at passe på de andre 40, der sidder tilbage. Fordi hvis jeg accepterer, at Kenneth kommer for sent, eller aldrig gør sig umage, eller forlader stedet, uden der er ryddet op, så er det den nye kultur. Og så har jeg lige pludselig sat alle de andre 40 under en eller anden form for pres, der ikke behøver at være der. Så vi skal alle sammen være en lille smule mere som Coach Carter, en lille smule mere som Jordan Peterson siger, og så bare acceptere, at vi er nødt til at være bad guy en gang imellem. Vi skal tage de svære samtaler. Og det er ikke fordi, at man skal være pissegod til at være det her monster. Det er, hvis du bliver god en dag til at fyre folk, skal du nok ikke gøre det mere. Der er stor forskel på, hvordan man som forældre reprimender børn, når de kommer for sent hjem, eller hvis de ikke har ryddet op, eller hvad ved jeg. Det som forældre har en tendens til, det som ledere, chefer har en tendens til, det er at give skælduden i momentet, man så ser det her barn, den her ansatte. Så når vi giver feedback, så ikke bare sige, du gjorde det her, du er dum, eller du gjorde det her, det var fantastisk. Det er ikke så konkret, det er ikke så håndterbart. I stedet for kan vi fortælle lidt om, hvilken indflydelse det har, det de har gjort. Hvis det er, at man kommer for sent, kan man sige, at du har skuffet holdet. Jeg har lige snakket sammen med HQ og ros dig,
Så de kiggede og så, det kom for sent. Så lignede jeg en spade, der roser en eller anden, der ikke er her. Alt det her, det gør måske, at jeg har mistet en lille smule tillid til dig. Jeg er fuldstændig ærlig, fordi jeg holder af dig. Du beholder en årsag. Men i og med, at du er så stor en del af det her hold, så skal jeg også kunne stole på dig en til en, og det føler jeg bare lidt ærgerligt, at jeg ikke kan i dag. Så hvad kan vi gøre, for at vi ender et sted, hvor det her ikke sker igen? Nogen, der kan se, at det er lidt mere motiverende, det er lidt mere inkluderende, i stedet for at sige, du kom for sent, du er en spade. Dengang jeg havde natklubber og butikker og så videre at være leder for, så havde jeg altid mit, hvad kalder man sådan noget? Skæbnedyr, hvad hedder sådan noget? Spirit animal, som var en buffalo. Og det er fordi, at når det er uvejr, så ligger det biologisk i alle dyr på planeten at gå den modsatte vej af det her uvejr. Det gør vi også selv, det regner, jeg går indenfor. Alle dyr på planeten, undtagen et, det er en buffalo. En buffalo går direkte ind i stormen. Og det er fordi, at den her lorte fucking tyr-ting har fundet ud af, at hvis jeg går ind i stormen, kommer jeg hurtigere igennem den. Det kan også være, at de har tyk pels, det skal nok hjælpe en lille smule. Men i og med, at de går ind i de her problemer, og det er jo metaforen, hvis ikke man har regnet den ud. Head first, lad os komme i gang med det lort her, i stedet for at udskyde det hele tiden. Så skal nok catch up til det der uvejr. Så er det også overstået ret hurtigt. Og det er det, vi skal se den her uheldige eller hårde samtale som. Lad os få det overstået. Det kan man gøre på forskellige måder. Nogen, der har hørt om ulve eller girafsprog, så skal gøre det helt konkret og gøre det så simpelt som muligt. Så det, vi snakker om med ulve og girafsprog, det er, hvordan vi snakker i form af, når vi snakker til andre. Det vil sige, en ulv, som du selv siger, er meget angribende, og der siger man, du kommer for sent, du rydder ikke op, og du koster os penge. Så har han lige pludselig, forsvarsmekanikken op. Wow. Jeg har også været syg længe, og jeg har lige mistet min hamster. Og lige pludselig så er der ikke så meget samarbejde, fordi jeg anklager ham ved at sige du. Giraffen vil sige, jeg er ked af at opleve, at der er nogen, der kommer for sent i gang med dem. Jeg har ikke angrebet nogen. Jeg er ked af at opleve, at det ikke er alle, der rydder op. Jeg har stadig ikke angrebet nogen. Jeg har sagt de samme ting. Og vedkommende sidder og har gjort det, vil godt kunne genkende til, okay, det er måske mig, der bliver snakket om det. Det er det forskellen er. Ulven er bare i sin følelsesvold. Du er et svin, du er dum, du er grim, du er måske bedre end mig, og det forklæder jeg i, at jeg ikke kan lide dig. Giraffen står tilbage og siger, hey, jeg synes, og det er det der jeg, eller vi, som er hele forskellen. Giraffen arbejder på sin egen banehalvdel, hvor ulven går over på jeres banehalvdel, eller modtagerens banehalvdel. Og hver gang vi bliver angrebet som mennesker, så sætter vi forsvarsbrederne op. Og det kan godt være, at vi ikke kan se dem. Så er der noget, der hedder quiet quitting, og den kommer vi tilbage til. Men inden vi kommer der til, skal vi lige til bunds. Fordi er der nogensinde nogen, der har fået en efterspørgsel fra et andet menneske? Typisk så det, som vi mennesker spørger om, det er faktisk ikke nødvendigvis det, vi har brug for. Eller det, vi har lyst til. Vi er bare ikke så gode til at finde ud af selv heller, hvad det er. Den del af hjernen, der processerer information og følelser, og den del af hjernen, der snakker og kommunikerer, det er ikke den samme. Og de to dele af vores hjerne er heller ikke skide gode til lige at konvertere den ene til den anden. Så når vi sidder og siger, at jeg har meget svært ved at udtrykke mine følelser, eller jeg har meget svært ved at sætte ord på det her, så er det ikke bare sayings. Det er faktisk korrekt. Fordi det vi tænker, det vi føler, er ikke det samme vi kan sige. Det er derfor, der er mange, der kommer til at sige, at jeg elsker dig for hurtigt. Fordi det føles lidt som om jeg gør. Måske det er det vi gør. Eller du er en dum so. Det føles lidt som om, at du har kommet for sent. Men det er jo ikke nødvendigvis, fordi du er en dum so. Vi kan bare ikke finde at gestikulere og formulere det vi mener. Så når nogen kommer og spørger om en lønforhøjelse, kan problemet være, at de gerne vil flytte ud af den lejlighed, de er i. Og det rigtige problem, det faktiske behov er, at de er utrygge, fordi der de bor nu, er i nærheden af den her togstation, som har mange uheldige mennesketyper. Hvis vi som ledere, fordi vi kommunikerer, fordi vi analyserer, og vi har tid til det med den cirkel, vi har opbygget, kan finde ud af, hvad det faktiske behov er, behøver vi ikke gå ud og give lønforhøjelser. Nå, det er der. Jamen, det kender jeg faktisk godt. Så du er utryg ved at gå hjem. Ved du hvad? Flemming har jo fri samtidig som dig. Hvorfor går I ikke sammen? I kan følge sig ad. Eller, det er sjovt. Du vil gerne flytte en ny lejlighed. Jeg flytter faktisk fra min. Og jeg leder efter en, der kan tage over. Bada bing, bada bum. Hey baby, der er knald på. Du fortjener vejen i Cristiano Ronaldo. Nej, jeg er for gammel. Men hvis du finder ud af det faktiske behov, så kan du løse den på andre måder, end det de selv tror, de skal have. Det kan også være, at jeg har brug for fridag. Okay, men det er faktisk rigtig travlt. Hvorfor har du brug for fridag?
Om det er fordi, at Nikolaj han er en spade. Nå okay, men kunne det ikke være, at vi skulle arbejde på det problem så, i stedet for at give dig fri? Så du ikke bliver træt det sekund, du kommer hjem igen, fordi Nikolaj er stadig en spade. Skulle vi så ikke i stedet for at finde ud af, jamen hvorfor er han en spade? Jamen det er fordi, han er energiopslugende, så når jeg kommer hjem, så er jeg sur på min kone. Okay, det er et problem. Det er jo ikke det, du bad om. Men det er det problem, vi løser nu. Forskningen har jo fundet ud af, at konstruktiv måde at håndtere konflikter på, er så sundt for børn. Sjovt nok derfor også for de ansatte. Det handler ikke om at undgå konflikter. Det kan vi ikke. Og det handler heller ikke om at skjule, at vi har dem. Det handler bare om at vise andre, hvordan vi håndterer det her korrekt. Jobbeskrivelsen, vi har til alle vores ansatte, den siger noget lignende. Lad os tage udgangspunkt i alle, der ved, at I har, eller alle sammen er en del af. Du skal servere drikkelse til gæsterne kommer ind. Punktum. Det kunne være jobbeskrivelsen på en bartender. Vi vil gerne have, at vedkommende gør det smilende, byder gæsten velkommen, gør sig umage med drinken. Alle de her ting ved siden af. Det er ikke en del af jobbeskrivelsen. Så for at vedkommende skal have lyst til det, skal vi lave hvad? Kultur? Yes! Quiet quitting, det er det modsatte. Har Kenneth ikke lyst til at være her mere, så gør han det absolut minimum, han skal for sin jobbeskrivelse. Ja, jeg kommer. Måske er det for sent. Ja, han har også fået en vodka Red Bull. Jeg spyttede godt nok i den. Alt det, der gør, at du ikke kan fyre ham endnu, fordi han har gjort sit job, det er bare ikke særlig godt. Men det behøver vi slet ikke snakke om. Fordi hvis vi gør alt, hvad vi har snakket om til videre, så sker det aldrig. Nogen, der kender Merabiens lov, det handler om det, vi kommunikerer, hvordan det egentlig bliver taget imod af modtageren. For jeg kan stå her og prædike i 700 år, og jeg vil gerne gøre det, men I vil nok ikke fange ret meget af det, fordi man zoner ud, eller man har hørt det før, det ved jeg godt, eller whatever. Hvis jeg også bare stod sådan her og snakkede i et par timer, så ville det heller ikke være særlig fedt at høre på. Og hvis det er, at jeg ikke simpelthen gestikulerer og går frem og tilbage, så har jeg sgu også tabt jer ret hurtigt. Rent faktisk, så er det kun 7% af de ord, jeg siger, som I har overhovedet hørt i dag. Resten ligger i min toneleje og i mit kropssprog. Det vil også sige, at jeg kan stå sådan her, smile helt vildt, være meget disciplineret og sige, Natasha, jeg hader dig helt vildt. Hvad for en af dem har I fanget? At jeg hader hende, eller at det er alt det egentlig okay? Nok nummer 2. Derfor er det mega vigtigt, at vi som ledere, når vi har de her samtaler med folk, også er med på, hvad er budskabet egentlig i dag? Er det, alt er okay? Eller du skal i hvert fald ikke blive for ked af det? Eller er det, det skal godt være lidt seriøst i dag? Og det er kun 7% af, hvad vi siger. Så noget vi kan gøre for, at det måske stiger lidt, er nogen, der kender ham. Bo Burnham, en af verdens sjoveste personer i mit hoved. Han laver nogle stand-up comedy shows, og en af hans sange, som han bruger til at lave comedy, der siger han repeat stuff, repeat stuff, repeat stuff. Gentag, gentag, gentag.